Hej, jeg hedder Henrik Bo Dam og arbejder som Master Builder i Mindstorms-teamet. Udfordringen i denne robot, klatrerobotten, er programmeringen. Da begge arme kører på samme motormodul, er den opbygget således, at når den ene arm kører ned, så kører den anden op. En elastik på hver arm sikrer, at armen altid får indgreb, når den føres nedad, altså når robotten løfter sig op i armen. Netop når dette sker, så ville robotten hænge skævt, hvis ikke det var fordi, der var kontravægt. Her bruger vi så det andet motormodul til at få underkroppen til at svinge som kontravægt. Altså, når robotten hænger i højre arm, så skal underkroppen også svinge til højre. Armene har sin touchsensor heroppe, som registrerer hver gang der opnås yderposition. Altså hver gang højre arm er oppe, og hver gang venstre arm er oppe. På tilsvarende vis har vi på underkroppen en touchsensor, som registrerer hver gang underkroppen henholdsvis til venstre og til højre. Nu er der altså mulighed for at lave et program, der for eksempel siger underkrop til venstre, venstre arm ned, underkrop til højre, højre arm ned, osv. Alt efter hvor mange trin du ønsker, den skal tage. Robotten kan for eksempel klatre på en gitterhylde, eller du kan lave din egen klatrevæg ved hjælp af udspændte snore. Det eneste du skal sikre dig er, at diameteren på hver trin ikke er større end at kloen kan få fat, og at der ikke er længere mellem hver trin end at armene kan nå. Så hvis du vil lave en robot, der virkelig klatrer frit og uden sikkerhedsnet, så er det bare at gå i gang, hvis du tør.